Said Lulu, good dog. Regel nummer 10. Giv aldrig, aldrig din hund en kommando, som du ikke hverken kan eller vil forstærke. Det hjælper ikke noget. Du kommer ingen vej med det. Altså, giv aldrig din hund en kommando, du ikke kan eller vil forstærke. Det vil sige, når jeg siger forstærke, så er det fordi, at det er, som du ikke kan fuldføre, og du ikke kan køre til enden. Okay, lad os lige gå tilbage til regel 5. Kan I huske det? Snor på hunden og alle de her ting. Hvis du har... Din hund er gambler. Den er opportunist, og det sagde jeg også i femmeren, og det er den stadigvæk. Selvom vi kom hen i regel 10, så er din hund stadigvæk opportunist og en gambler. Og det vil sige, den gør ting, der kan betale sig, og den skal også kunne gøre ting, der skal kunne betale sig. Men den gør altså også ting, der kan betale sig for hunden. Ikke for dig, men for hunden. Så derfor skal vi tænke, hvad kan jeg tilbyde hunden, så det kan betale sig for hunden at gøre de her ting. Det er jo en mærkelig adfærd, at de egentlig bare ligger dernede, hvis I kigger og ser, jamen den ene ligger på ryggen, og den anden de ligger på hver sin pude og alt det her. Men det er jo noget, de kender, det er jo noget, vi gør og har gjort i al mulig træning. Men når nu at din hund, den står ude, I sidder i sofaen derhjemme, I kommer hjem fra arbejde, I har hentet børnene, vi har lavet hurtig aftensmad og det hele, fredagsslikket, det er klar. Ungerne sidder der, lille Emil og Sandra, de har fået hver deres slikpose og popcorn, cola og hvad de ellers har, og I sidder, eller gulerødder, alt efter hvem man er, og I skal sidde og se Vild med Dans. Så er der bare lige lille Fido. Lille Fido begynder også at hoppe op i sofaen og gøre og være ting og sager, og I begynder at sige, hey, sit og dæk og gå over i kurven og alt muligt andet, og det fungerer ikke. Det fungerer ikke for jer. Godt så. Den gør det lige pludselig bare ikke. Ej, hvor ærgerligt. Må det være så bedre tjent med at lade være at sige noget. Så lad være at korrigere hunden. Lad være at fortælle den, hey, sit, dæk og stå. For hvis du ikke kan fuldføre det eller fuldende det, så lad være med det. For hvis du ikke har tid, eller du ikke orker det, så lad være. Lad være med det. Det er meget bedre. Jeg siger bare, tillykke, hvis du gør det. Hvis du gør det alligevel, så siger jeg, tillykke, tillykke, tillykke. Du har lige givet dig selv 10 gange så meget træning. Fordi nu træner du, at det behøver altså ikke alt. Sit behøver ikke altid være, at jeg skal sætte mig ned. Nå, det kan jo godt være, at jeg skal hoppe op i sofaen og hygge, fordi nu er det jo fredag. Så du giver altså dig selv 10 gange mere arbejde. Lad være med det. Prøv at høre, mange kurser i dag, de er på 6 og 8 uger. Så går man til hundetræning i 6 og 8 uger, og vi gennemgår et forløb, og hunden kan sætte og dække og stå og plads og gå pænt og sammen med hunden og gå pænt sammen med andre og alle mulige andre kunster. Stå på tønder og gå på træstammer, og hvad vi ellers træner vores hund i. Men det betyder ikke, at de der 6-8 uger, bare så har jeg en hund, der kan det hele. Fordi det har vi ikke. Det er ligesom at tage kørekort. Så har du fået kørekortet, og hvad så? Altså ligesom til en bil, så skal du altså til at lære at køre bil. Ikke? De fleste, det er års erfaring, der gør, at de bliver gode bilister. Ikke? Hvornår skal de bremse? Hvornår skal de stoppe? Hvornår skal de blinke? Hvornår skal de lade være at trykke på hornet? Og bare bremsen i stedet for. Men det er det samme her. Så bare fordi du er gået igennem sådan en kursus, betyder det altså ikke, at det er, at hey, nu kan vi det hele. Min hund kan sætte og stå og dække. Jo, i haven og på træningsbanen. Men tilbage til nogle af de andre regler, hvor jeg siger, ja, men er I også kommet videre end det? Så lad være med at belønne, skal jeg sige, forstærke noget, som du ikke kan gøre alligevel. Så hvis hunden ikke gør det, så lad være. Du er bedre tjent med at lade være. Hvis du, det bedste er jo selvfølgelig, tilbage til regel nummer 5, hent snoren ude i entréen, eller hvor den nu er. Snor på, Fido. Snor på. Ned af sofaen. Det er fredag aften. Ned i kurven, ned i tæppet, der hvor den er. Om den så skal ligge derhen eller derhen. Det er jo altid nemt. Jeg vil gerne, lad os nu sige, at I har sådan en sofa, der går rundt sådan her. Eller en sofa, der er sådan her og sådan her. Jamen, så vil hunden jo gerne være i nærheden. Og det synes i min verden er det jo okay, det er jo flokdyr for fanden, de vil jo gerne være sammen med os. Men så læg dog et tæppe nede ved jeres ben, så kan den ligge dernede. Så I sammen, så kan vi faktisk også nusse den med tæerne. Det er også sådan lidt hyggeligt en gang imellem. Så får vi noget af det, der er her. Jeg er jo også nede på gulvet nu sammen med min hund og hygge. Så det er altså regel nummer 10. Det er, lad være at forstærke noget, du alligevel ikke kan gennemføre. Så lad være at gøre det. I er bedre tjent med det.
Men til gengæld, når nu I har gennemgået alle de her 10 regler, nu skal det jo ikke være en stor pegefinger, fordi det er jo ikke sådan, det er. Det skal jo være hyggeligt at træne hund, det skal være sjovt at træne hund, og det synes jeg jo, det er. Jeg vil bare så gerne, at der I også lærer at gøre det på en fed måde, på en hyggelig måde, på en sjov måde. Når nu I har været igennem de her 10 regler, ikke bare fordi I har set de her 10 videoer, nej, I skal også forstå dem. Et er at se dem, et andet er at forstå de her 10 regler, og egentlig leve efter det og gøre det. Hvis man gør det, og det er uagtet, hvad det er for en form for træning, og det er vores form for træning, eller det er andre former for træning, om det er klikkertræning, eller hvad det er, bat og alt muligt andet, det hedder alle mulige ting, det er fuldstændig ligegyldigt. Hvis du kører de her 10 regler, så fungerer det for dig. Men nu er I klar til, nu er I klar faktisk til at træne hund, når I har forstået, hvad det er. Snak gerne sammen derhjemme, mor og far og børn, hey, hvad betyder den her regel? Så er I enige om, hvad betyder det her overhovedet? Og når I er det, så er I klar til at træne hund. Og der kan I nu så gå videre ind hos os, nu når I sidder inde i VIP'en alligevel, og begynde at kigge på og træne fra starten af. Og jeg anbefaler helt klart, at I starter med at gå ind og se Sandy de første 14 uger om, hvordan vi har trænet Sandy. Også selvom jeg har en hund, der ikke er valgt. Også selvom den er 1, 2, 3, 4, 5, 6 år. Det er fuldstændig ligegyldigt. Også selvom jeg har problematikker eller udfordringer. Det er lige meget at starte forfra og sige, hvad kan vi gøre helt fra starten af? Og så bare bygge på der. Dang, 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 dang. Så får I altså så får I et fornuftigt forhold. Og det tager tid. Ja, det tager tid. Forhold er jo ikke noget, man køber. Eller, det er altså noget, vi bygger op lige så stille og roligt. Ikke? Så det er vigtigt. Så nu er I klar til at træne hund, så hygge jer med det derinde, og ind og se alle de her videoer, som der er, og husk, der kommer masser ind hver uge. Der skulle gerne komme 200-300 videoer bare i år, og det gør der så hele tiden. Så det er jo rigtig mange videoer, der kommer ind. Så god træning til jer. Så vil jeg skulle lægge mig ned og nusse mig lidt med mine hunde, og hygge med dem, ikke?